Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til vores Amplified Let's Play-verden her. Jeg har ikke været herinde et stykke tid, men jeg har streamet herindefra, og jeg har arbejdet videre på den her zombie-farm, der er lige her. Så lad os lige prøve at se, hvad der er sket her. I kan også se, at jeg har 30 levels hernede nu. Og det er fordi, jeg har lavet simpelthen den her, så de kan stå her og modificere de her zombier. Jeg skal nok lige vise jer, hvordan den ser ud indeni. Så det er simpelthen bare sådan, så jeg kan få nogle levels. Og se, jeg fik en potato. Vi kan putte den der ind endnu. Og så kan jeg se alle tingene røgne her. Jeg får en kylling og en... Okay. Men det, jeg ville have, det var jo de her to ting her. Resten her, det er sådan set ligegyldigt for nu. Det er godt, hvad vi får brug for det senere. Så har jeg et lille hul her, hvor jeg kan stå AFK lidt. Jeg har ikke mere kul, men så står jeg bare og koger ting og lægger dem hernede. Vi kan lige tage det her ud for nu. Sådan, og så putte det hernede, fordi vi skal ikke bruge det lige nu. Det er mere, når jeg står AFK, så kan jeg godt lide at stå og arbejde lidt. Og det vil sige bare stå og... Og ikke spille tiden, bare med at stå og kigge ud i luften, så murer jeg lidt og sådan. Jeg lader den her, så jeg ikke bliver spist. Men hvis vi lige prøver at gå herind, så kan vi lige se herinde, hvis vi lyser den her op igen. Jeg ved godt, vi har arbejdet meget med den her, men nu har jeg... Nu har jeg endelig fået den til at fungere, så det bliver skubbet ind her. I kan se, at jeg har lavet vandet om, så det løber på den her vej, og alt vandet løber over og skubber dem ind i den der. Og så svømmer de så op 20 blokke, bliver skubbet over af noget vand og falder ned igen. Og når de falder ned igen, så tager de selvfølgelig en masse fall damage. Og det betyder, at de har ikke ret meget liv, når de ender her. Og det er derfor, at jeg kan slå dem ihjel sådan rimelig nemt her. Jeg skal så bare have Sweeping Edge og... Og måske noget andet på det her, så jeg har Smite 2. Det andet, jeg havde, det havde Bane of Arthropods, hvilket er rigtig skidt. Men stiller vi lige dem her igen, så jeg kan finde dem. Men det er simpelthen lavet om på den, så jeg kan få nogle XP. Og nu vil jeg se, om jeg kan komme hjem derovre. Jeg vil også arbejde på noget derovre, så det vil jeg lige vise jer. Så jeg smutter lige hjem, sover. Og jeg tror, jeg skal have plantet dem her, så vi ses om 2 sekunder. Så er jeg kommet her hjem tilbage. Lad os lige prøve at lave nogle tools her, og se om vi kan få noget godt. Så vi laver et svær, og en skovl mangler vi ikke lige nu. Lad os prøve at se, om vi kan få på dem her. Nu har vi 31 levels, så skal vi lige fjerne den der, så vi får alle de her bookcases. Lad os se, om vi får på den her. Efficiency 4, det er sådan set okay. Sharpness 3, det er ikke godt nok. Og lure 2, det skal vi ikke bruge. Så lad os prøve at se, om vi får på efficiency 4. Vi fik kun efficiency 4. Det var ikke så godt. Hvad kan vi få på den her? Sharpness, power, okay, og svært, smite 4, nej tak. Okay, så vi skal ikke gøre mere af det der lige nu, så lad os putte det der, dem der skal ikke derind i, men vi kan putte det der væk, og den der. Og så må vi vente med resten her. Jeg tror, jeg laver et ekstra enchantment setup og stiller over til den der farm derovre. Noget andet, jeg har lavet her, det er hernede. Jeg har markeret de her, det gjorde jeg i sidste afsnit, de der to hjørner. Og så vil jeg putte sand rundt om hele vejen, men jeg har ikke ret meget sand. Geronimo! Fik jeg den? Jeg fik den! Kom her, giv mig min bøffer. Så her har jeg stalt sand hele vejen ned. Og det skal jeg så have gjort hele vejen rundt i en firkant, og så skal vi tømme det for vand, så vi kan få fjernet alle vandet og alle blokkene hele vejen ned. Her nedenunder er, slimefarmen. Så det er derfor, jeg har gjort det her. Okay, og så en anden ting, som jeg har været i gang med, det er, jeg ved ikke, om I kan huske, vi fandt en cave spider spawner hernede. Jeg vil lige vise jer, hvad jeg har gjort ved den. Var det, jeg tror, det var nede for enden af den her, jeg fandt den. Eller også var det heroppe. Jeg tror, det var hernede ved den her, faktisk. Så nu må jeg lige prøve at se. En af grundene til, at jeg kan spille så meget, det er fordi, at der er en masse problemer ved version 1.14. af Minecraft. Den lagger, og den får nogle gange til at crash, og ødelægger chunks og sådan noget. Så jeg har ikke faktisk haft så meget lyst til at spille, fordi jeg vil se, om de vil fikse det. Men det ser ikke ud til, at de har travlt med at fikse det. Så. Men hvis vi løber hernede, som I kan huske, så hernede for enden, der er den her spider-spawner, jeg fandt. Og der har jeg prøvet at lave et lille rum. Men edderkopper, de er simpelthen så svære for til at samarbejde, fordi de vil gerne kravle. De vil gerne kravle op af væggene. Så vi har spawneren derinde. Jeg ved ikke, om vi kan få en fakkel derinde, eller om I kan se derinde. Men hvis I kigger, så er der en edderkop i F3B, så kan I se, at den er lige der. Og hvis vi går herhen, så kan vi simpelthen få dem til at komme herover, og så kan vi stå her og nakke dem, uden at de kan ramme os rigtigt. Så. Sådan.
Men jeg skal selvfølgelig lave en bedre farm. Jeg vil bare lige se, om jeg kunne lave et eller andet her. Så det er igen et 9x9 i rum med spawneren lige i midten. Og så kravler de bare rundt derinde. Så ja, giv mig det der string. Så det vil jeg bare lige vise, at jeg også har lavet. Og så er jeg stadigvæk i gang med at udrydde, fjerne alle de her ting. Jeg kan godt lide at rydde op, så jeg kan se, at jeg har været her og alle de her ting. Så det vil jeg arbejde lidt videre på. F3B, fjerne det der igen. Og så ses vi 2 sekunder. Lad os lige prøve at se, hvordan det går herinde. De her 2 gutter står her stadigvæk. Lad os se, om vi har fået nogen. Okay, der var 4, det var ikke ret meget. Men det er bedre end ingenting. Og jeg skal ikke stå hernede og vente på dem længere. Så det er en god ting. Okay. Jeg løber hjem igen, og så finder vi på noget andet. Jeg skal lige huske at gøre det her med de her kartofler og gulerødder. Og heldigvis så har jeg den der maskine deroppe, der står og laver bone meal. Alle de ting, jeg ikke lige ved, hvad jeg ellers skal gøre af. Så jeg har lidt bone meal her, og så kan vi bare få farmen sat i gang. Så vi har nogle kartofler og gulerødder. Sådan, det må være godt, at vi kan lige plante dem her også. Sådan, så har vi kartofler der og gulerødder, og så kan jeg tage wheat her. Egentlig så burde vi gøre det, at vi tager hver anden række. Hver anden række skal være hvede, og hver anden række skal være gulerødder. Eller noget andet, fordi det vokser hurtigere, hvis det, den afgrøde, der er ved siden af den, er anderledes. Det er ikke tit, jeg selv gør det, men det er en ting. Så hvis vi tager det her over, så kan vi tage de her kartofler væk. Sådan, og så plante dem her. Og så skal vi have hvede her og imellem her. Ja, det må også være godt nok. Godt, jeg vil bare lige vise, at jeg altså ikke havde glemt det her, som jeg havde lidt glemt det. Men jeg kom i tanke om det. Yay! Fremskridt. Okay. Oh. Jeg er på vej tilbage igen her. Fordi nu har jeg fået lavet mig. Lad os lige komme ind her. 1, 2, 3, 4, 5. Skal vi ikke bare gøre det herover? Så kan vi flytte det her. Det tror jeg, vi gør. Fordi jeg har fået lavet mig et ekstra enchantment table og bookshelves. Så det vil jeg lige sætte op herinde. Sådan så jeg kan stå herover og enchant. Oh. Okay. Så det duer ikke. 1, 2. Lad os se, hvad vi kan gøre her. Kan vi en sandstone der? Kan vi så måske? Jo, det var ikke den, vi skulle bruge. Jeg lavede en stone cutter, så jeg kan stå og skære sten i stykker. Der skal vi også have et eller andet. Hvad har vi der? Ikke sådan en stone cutter? Jo, nej. Hvad for en blok minede jeg nu? Den der. Okay. Sådan. Lidt for lukket herind til. Og så lad os se. Vi kan også rykke det hele den her vej. Jeg tror lige, jeg graver lidt ud til det her. Og så kommer jeg tilbage. Der er ingen grund til, at I sidder og kigger på, at jeg graver et hul i væggen her. Sådan. Så er vi ved at være færdige her. Så kan vi lave... vi kan lige stille den her frem og lige her. Og så kan jeg også sådan, så jeg kan stå her udenfor, vi kan lukke der for eksempel, så kan jeg stå her i enchant, så jeg kan få en level 30 enchant her. Og så lige her, hvor jeg står og myrtificerer dem her, jeg kan stadigvæk gå herind og stå AFK, hvis jeg har brug for det, og jeg kan stadigvæk komme herover, hvis jeg har brug for et eller andet herom. Så. Okay. Så skal jeg bare lige have, skal jeg lave en kiste og putte mine ting i, men så skal jeg også lige have aktiveret den her igen. Så tænder lige det her, og så sætter jeg de andre ting på plads, og så kan vi prøve at se, om jeg kan få nogle level 30 en chance, jeg rent faktisk kan bruge sådan noget. Det ville være dejligt. Jeg har taget mine diamanter med herover, og jeg har taget den hakke med over, jeg forsøgte at lave noget med. Så nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Sådan. Åben. Og så burde han dukke op her. Hallo? Jeg går, så jeg kan stå her og kigge. Og så har jeg gjort sådan, at de falder ned her. Hvis vi fjerner den her, så kan I se, at de falder ned her og lander. Men der kan kun være 25 på grund af entity cramming. Så jeg har gjort sådan, at når de lander her, så bliver de skubbet herover af hinanden. Og hvis du har stiger herover, så burde det ikke være noget problem. Jeg ved faktisk ikke, om der også skal være en stige på den der blok. Det tror jeg ikke. Men ja. Så nu vil jeg stå AFK her. Nogle gange så gør de det her. Se. Så står de og spærrer for hinanden herinde. Det var heldigvis ikke det, der var problemet den her gang. Okay. Så kan jeg begynde at få nogle XP. Oh, det her er svært, det slår hårdt. Nå, det er jo det der smite. Okay. Vi ses lidt senere.
Så er den første klar. Jeg tror, vi simpelthen kan få en økse. Kun efficiency. Det var lidt ærligt, at vi ikke fik unbreaking. Der er efficiency på den der, og hvad får vi på den her? Sharpness 3, det er ikke godt nok. Og så normalt, når jeg står her i lang tid, så ser vi options, og så skruer jeg bare helt ned her, fordi så kan jeg lave andre ting på computeren, mens de bare står og samler sig herover. Men nu kan jeg i hvert fald stå her og enchant, og fra 27 til 30, det burde ikke tage så lang tid, måske 10 minutter et kvarter, for at komme fra level 27 til 30 igen. Så har jeg sat et enchantment-bord der, og en kiste her også, så jeg bare lige kan smide tingene herover i, når jeg er færdig. Den har fortune, men det er ligegyldigt. Okay, så er det bare et spørgsmål om at stå AFK her lidt. Boop, og så kan jeg koge nogle flere sten imens, jeg venter. Jeg har lige enchantet et par støvler her, som foreslår en breaking 3, så dem tog jeg. Og så fik jeg protection 4, men de har ændret den måde, enchanting fungerer på EN14. Så nu kan jeg både få protection og projectile protection. Og det vil sige, at du kan lave sådan noget super armor nu, hvor du bare kan blive ved med at hælde alle enchantments på. Før der ville en type protection udelukke en anden type protection, men sådan er det ikke længere. Så nu har vi fået, det er godt nok kun featherfalling 1 og ingen depthstrider, men det kan vi måske få på en bow af Bane of Arthropods. Altså en hakke, unbreaking, det ville være godt at få derpå, og knockback, det gider vi ikke have. Fire protection og respiration, det vil jeg egentlig godt have, så jeg kan arbejde under vandet. Så har jeg lavet en skovl her, som er efficiency 3 desværre kun. Men jeg fortsætter bare her med at stå og enchant, og så må vi se, hvad vi ender med at få her. Så yes, jeg vil bare lige vise jer det her med, at vi kan få super enchantet armor nu. Det er rigtig fedt. Så er vi endelig kommet hjem igen. Jeg gad ikke stå derovre mere. Men jeg har kombineret nogle hakker her. Så jeg har fået en efficiency 5 og en breaking, og så vil jeg smide silk touch på. Sådan, så er vi en level tilbage. Så har jeg fået en efficiency 4 af en økse, og jeg har fået en breaking på min smite 2 ting, og en efficiency 3 der. Og de der gode støvler, jeg lavede mig en breastplate og kombineret med en anden breastplate. Så det var en lille opgradering, så det var godt nok at komme lidt videre og få lidt bedre udstyr. Der kom en Wandering Tradesman her, og så fangede jeg en af de her, selvom den ville despawn. Det er den ikke gjort endnu, så det tror jeg ikke, den gør. Jeg ved ikke, hvor dens lead er henne. Jeg tror, jeg bandt den til en af dem her. Og den var der. Okay, så bind den til hjørnet. Sådan, de forsvinder lidt en gang imellem. Jep, det er ikke helt uden fejl, det her spil. For et par afsnit siden, der ledte vi efter et Nether Fortress, jeg ledte i lang tid, og jeg kunne ikke finde det. Og der var en, der skrev til mig, at jeg bare skulle prøve at gå lige ud, når jeg kom igennem. Så lad os prøve at se, om det er sandt. Og det regnede i Nether midlertidigt, okay? Så lige ud, det er den der vej. Det vil sige, det er hen over det her. Jeg kan ikke se så langt. Hvis vi nu prøver at sige video, så siger render distance 32. Okay, og så F3A for at reload alle chunks. Kan jeg se noget derovre nu? Det kan jeg ikke. Jeg kan se noget lys deroppe. Men jeg tror ikke, der er andet at gøre, end at bare prøve at stable ud der. Jeg har lavet en masse af de her half slabs. De er noget bøvlet at lave nu, men det er der ikke lige noget at gøre ved. Så jeg tænker, hvis vi nu gør sådan her, og så vi stoler på, hvad vedkommende siger, at det er herovre. Den der skal vi ikke have. Og så gør jeg det hele vejen derover, men jeg tror faktisk lige, at jeg vil lægge alle de her ting fremme, fordi skulle jeg nu falde i suppen dernede, så har jeg faktisk ikke lyst til at miste alle mine ting. Så jeg tror, vi laver et lille hul her, som vi kan bo i. Sådan. Og så tror jeg lige, at jeg tager faktisk videosettings, sætter den her ned til 16 igen. Sådan. Fordi der er ingen grund til, at den render så meget hele tiden. Så jeg tror lige, at jeg laver et worktable hernede, og en kasse, og så begynder jeg bare... Hallo? Jeg synes, jeg hørte en gast. Det gør jeg også. Okay, jeg arbejder lidt videre her. Okay. Der er godt nok langt herover. Så lige se, hvor langt hen vi skal. Jeg kan også høre en blaze, der står nede i højre hjørne, der kigger nogle gange på, hvilke lyde der er. Der står blaze crackles nogle gange. Jeg går ud fra, det er, fordi der er nogle blaze her, og der er en garst et eller andet sted også. Så. Men lad os prøve at se. I kan se, jeg glemte at tage min armor af. Jeg nåede heldigvis at få øje på det og løb tilbage og lægge den i kisten også.
okay, så skal vi bare finde en måde at komme derop på. Vi kan måske lave nogle, hvad hedder sådan nogle, nogle stiger, så det kan komme op. Men jeg fortsætter bare lige med det her. Nu har jeg snart ikke flere. Nope. Og så er jeg bare, jeg har lavet mig en stenhakke, fordi jeg havde kun min gode diamanthakke med silktops på. Den skal vi selvfølgelig gå rundt og bruge herinde. Hvis jeg nu skulle falde ned. Lad os lige se. Okay, og løb tilbage. Så kan I kan godt se her, der er et godt stykke. Og det er derfor, jeg ikke kunne finde det. Jeg lå rundt herovre i lang tid og lette efter et fortress. Og så er det helt derovre i baggrunden. Så kunne jeg lette længe. Der var godt, der en, der skrev det. Jeg kan ikke huske, hvem det var. Men tak for jeres kommentarer og små hints og sådan noget. Så længe det er sådan noget her, så er jeg ikke noget problem med det. Men lad os prøve at se. Jeg tror, jeg vil lave nogle... Se, vi kan lave nogle sådan nogle her, så vi kan komme op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boop. Pinde. Boop. Dem der. Boop. Og så kan vi komme op derover, og så kan vi lige tage nogle flere af dem her med. Og så løber jeg over og sætter det her op, og så når jeg kravler det op første gang, så skal jeg nok filme igen. Så vi ses lige om lidt. Åh nej. Se om vi kan få ham. Okay, jeg kan ramme dem i hvert fald. Så skal du bare kigge, når du spiller baseball med en gars på den her måde, så skal... Fik jeg ham? Det gjorde jeg ikke. Okay, så skal du sørge for at klikke, og så kigge på ham, når du klikker. Så du skyder den tilbage i hovedet på ham, men det er ikke sikkert, at vi kan få den. Okay. Jeg tror lige, vi løber lidt i sikkerhed her. Det her, det ender galt. Despawnede han? Jeg tror, han despawnede. Det ville være rart, hvis han gjorde det. Syv, jeg arbejder. Lad være med at forstyrre. Ja! Det lykkedes. Return to center. Okay, jeg får godt nok ikke hans gas til os, men det lykkedes til sidst. Destroy a gas with a fireball. Fedt nok. Okay. Jeg håber ikke, der spawner flere. Der er mange underlige lyde. Så har jeg taget mit armor på igen her. Lad os prøve at løbe over og se, hvad vi kan finde. Jeg lavede også lige nogle flere stiger. Så lad os prøve at se, om vi kan komme op nu. Jeg forsøgte at lave sådan en beskyttelsesting, så jeg kunne kravle op og ned i sikkerhed. Fordi hvis en gast skyder på de her stiger her, så falder de af. Og så kan du ikke kravle op. Så jeg forsøgte at lave sådan en beskyttelsesting, men jeg kan ikke rigtig få lov at være i fred. Så det tror jeg lige, jeg må gøre senere off-cam. Det tog lang tid at bare lave det her. Men lad os prøve at se. Der er kun de der gutter derovre. Jeg burde bare kunne kravle op af og holde den her nede. Og for øvrigt, hvis lyden er lidt anderledes den her gang, så er det fordi, jeg bruger min bordmikrofon, som jeg har fundet en ny måde at hænge på. Bare lige så I klar over det. Okay, a terrible fortress har vi fundet nu. Hej med jer, gutter. Bor I her? Lad os lige markere, at det er her, vi skal ned. Kan du lige? Jeg beklager, ven. Jeg håber, du kan svømme. Sådan. Sådan der. Så kan vi vist godt fjerne den her. Og så bare... Sådan, her med dig. Lad os prøve at se, hvad vi kan finde her. Normalt så, det her med at rende og lyse det hele op, det gør jeg kun i starten, indtil jeg finder ud af, hvorhen, hvor de forskellige ting, de er henne. Så vi kan se, om vi skal videre den her vej, for eksempel. Det ser ikke ud, som om der er mere herovre. Se mig, har vi noget af det der? Det har vi. Nej, det var dumt. Der, sådan. Så kan man spise ind dem her. Okay, lad os tage den der væk. Lad os også tage det her på. Og tage dem her herned. Hold op med at brænde. Så længe var jeg heller ikke i den. Kan jeg komme ind i den her? Nej, den er ikke hul. Okay. Så vi løber ovenpå her. Det er godt nok. Lad os se, om vi kan finde noget andet. Spise en mere af dem her. Og nu tager jeg lige skjoldet frem, fordi jeg tror nok, at du kan blokere ghast balls ting. Men jeg er ikke helt sikker. Nu prøver vi lige at løbe lidt rundt. Jeg ved godt, at I ikke kan se så meget, men... Okay, lad os lige gøre sådan her. Sige det der, det er en dead end. Sådan. Så vi ikke falder derned. Så kan jeg se herhen fra, at jeg ikke skal løbe derhen. Det er en dead end. Og plus den peger den rigtige vej. Der var en, der foreslog, at jeg kunne gøre det her, jeg gør nu. Med at sætte cobblestone og sådan noget nede i en dungeon, når jeg caver, så jeg ikke farer vild. Det er rigtigt, det har jeg faktisk aldrig tænkt på. Okay, det... Ja, vi fik en godt. Så vi kunne ikke blokere de der fireballs der. Det er der ikke lige noget at gøre ved. Og nu bør jeg lyse det her op. Så det eneste, jeg forhindrer i at spawn, det er faktisk Wither Skeletons. Så.
Okay. Nu vi snakker om Wither-skeleton, så var der en lige der. Au, au, au. Okay, nu skal vi ikke både have Ilias og Wither. Det er en dårlig kombination. Så lad os prøve at se, om vi kan nakke ham her. Hvor gik du hen, mand? Ej, var det mørkt. Jeg beklager altså, hvis I ikke kan se så meget. Jeg kan heller ikke se så meget. Stiller en der og peger den vej for at fortælle det hjem. Og den her, den går ned, ser det ud til. Vi skal se, om vi ikke kan... Der er en mere af de der gutter. Hej. Au. Giv mig venligst en et Wither Skull. Det gjorde han ikke. Okay. Det læner dem her herhen. Boop. Og skal vi lige lidt for dem her. Nej, nej, nej. Hold op med det der. Kan ikke lide alle jeres ild. Er det en spawner? Det ligner en spawner-platform, det der. I så fald, så skal vi have nogle flere fakler. Flere fakler? Lad os prøve at storme ind. Og se, det er en spawner. Okay. Oh, med en Wither Skeleton. Nice. Oh, det er væk. Jeg skal lige have ham her. Sådan, han ramte mig igen. Okay. Okay, så der er en spawner deroppe. Det er rigtig fedt. Det er godt at finde en i hvert fald. Au! Så skød han mig i ryggen. Kujon. Blev de... Jeg skal lige se, hvor de små de blev af. Sådan. Føj. Okay, lad os bare løbe videre. Nej, nej, nej. What the? Det var dem helt derhen. Godt skudt alligevel. Lad os se, har vi... Vi har ikke fire protection, har vi? Vi har blast protection. 1 og 4. Og projectile. Jeg tror faktisk også, at gas fireballs tæller som projectile, så jeg er ikke helt sikker. Men lad os prøve at se. Vi mangler også at finde... hvad hedder de? Ikke sugarcane. Hvad hedder de andre nye, der er? Bamboo, og det kan vi kun finde i en jungle, eller jeg tror nok i sådan nogle kister her i de her fortresses, eller i hvert fald så kan man finde det, hvis du kigger i det der shipwrecks, der kan du i hvert fald finde dem, det ved jeg, det har jeg læst, fordi jeg har kigget ved hjælp af et program, der hedder Amidst, som er et program, du kan bruge til at kigge på din verden, og der er ingen der er simpelthen ingen jungle inden for 6 eller 8.000 blokke af min verden, så jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre. Det er svært at se noget herinde. Og det der, det var alt sammen med en dead end, så vi godt løbe ud igen. Skal jeg ikke bare tulle lidt rundt det her kig, se hvad jeg kan finde, og så hvis jeg møder et eller andet interessant, en kiste eller en spawner med et eller andet, så skal jeg nok vise jer det igen. Åh, oh, der er en herhen. Ham kan vi lige nakke sammen. Don't do it. Ej, det er mørkt. Hvem? Jeg hørte en mere. Hallo? Og det er en dead end, så sætter vi en på enden. Hvad er der sket her? Altså det her automatisk genereret her, det bliver noget værre en ø. Hvem kan se mig? Nå, de har ændret, det er rigtigt, de har ændret den måde, ghasts, de holder aggro på nu. Så hvis du, hvis en af dem ser dig, så bliver de alle sammen sure. Så de har lidt arvet den måde, som Zombie Pigman de fungerer på. Så hvis en af dem bliver sure, så bliver de alle sammen sure på dig. Den tror jeg nok, at Garst har arvet på nuværende tidspunkt. Så. Sådan der. Det er som om, ja, han er deroppe. Hallo? Se, han er sur på mig igennem væggen, hvilket er lidt fjollet. Nå, jeg kommer tilbage lige med lidt. Jeg fandt en af de her rum, det er godt. Så kan man nemlig tage det her. Så vi selv kan lave vores egen farm. Okay. Sådan. Bare tage dem her med. Joink. Tak for det. Type er værd. Det var glimrende, vi havde noget mere af det der soul sand der. Så. Jeg har ikke rigtig fundet... jeg har ikke rigtig fundet noget endnu. Så. Men nu kan vi prøve lige at gå op ad den her. Det kan være, der er noget heroppe. Må, hej, med jer. Skal lige have lidt... Skal lige have ryggen fri. Bare lige se, om der var nogen bag ved mig. Heja! Kun knogler. Okay. Det er der ikke nok. Længe var det. Det var... Åh, de kunne godt lave, så man kunne se sin buff, selvom man har den der crafting-bog åben der. Det er lidt fjollet. Der er i hvert fald plads til forbedringer. Prøv at se, hvordan den har genereret det. Ligesom den har genereret to fortresses oven i hinanden. Kan I se det?
ser meget mystisk ud. Der står også en mand dernede. Hej med dig. Hey, lad være med at skyde på mig. Vi kan nok komme lige her. Kom her, mand. Hallo. Giv mig dit kranie. Så nu... Gav han mig? Jeg tror ikke, han gav mig kranie. Nope. Hjælp! In the back! Modet! Det ser ikke ud som om, der er. Men det kunne være godt at få i hvert fald en mere blaze rod. Du skal bruge minimum to for at begynde at... Og gå brew jo, fordi du skal bruge en til at lave selve, hvad hedder den, den du laver på, sådan at sige, og så skal du bruge en til at lave det der pulver, du skal bruge også. Jeg har ikke været hernede, det her, det ligner et sted, der kunne finde på at være nogle kister. Jeg kunne godt tænke mig at finde nogle kister, det var en dead end. En kiste og en dead end. Godt, sådan, hvad har vi her i? Horse armor og, hvad hedder det... Saddle og hårsarmer, det var godt. Jeg vil ikke have de der. Lad være med at give mig dem. Sådan. Okay, og så fik vi også en kiste, det er altid godt. Så skal vi ikke lave den. Lad os se, hvad der er heroppe. Nu har vi i hvert fald fundet en kiste. Der er ingen grund til at tage det der, vi har rigeligt af det. Og skulle vi miste, så kan vi komme tilbage og hente. Jeg skal lige lyse lidt op herude. Det er ikke fordi, det forhindrer noget i at spawne, men jeg kan bare godt lide at markere, hvorhenne jeg har været. Hej. Jeg ved ikke, om I kan høre mit keyboard og mus meget med det her mikrofon-setup. Men det er fordi, når jeg sidder og spiller, så optager jeg måske 3-4 timer og laver det om til en 20-25-minutters video. Og i den tid, hvis jeg sidder med mit headset på, så får jeg simpelthen ondt i hovedet. Det trykker på brillestængerne. Hvis I har briller, så ved I nok, hvad jeg mener. Og det er endda, selvom jeg har et rigtig godt headset. Gå lige væk. Tak. Sådan. Se ud som om det der, det er også en dead end. Ja, det er godt nok et... hey, jeg troede, jeg var færdig med dem. Sådan, lad os se, hvad vi har her. Nice. Joink. Vi fik det her. Hold op med det. Heja. Heja. Før, når I kigger på, på blazes, så kan I se... Se, ham er der ild i nu. Kan I se, hvis vi kigger på ham, så er der ild i ham. Når han så skyder, så går han ud, ligesom en... Nu brænder han ikke mere. Jeg skal lige slukke det der. Og så når der går ild i ham igen, ligesom nu, så er han klar til at skyde. Så I kan se på en blaze, om de er i stand til at skyde, faktisk. Det er han ikke lige nu. Nu fik han ild i igen. Sådan. No! No, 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 no. Ikke ud på kanten, når der er en der. Okay. Jeg løber videre. Hvor kom det fra? Det kom helt derovre fra. Jeg er næsten helt tilbage nu. Ved indgangen, hvor vi kom ind. Jeg vil lige teste, om det her... Ja, se, jeg blev ikke... Au, okay. Hvis du blokerer med skjoldet, så kan han ikke... så kan han ikke give dig weather effect. Okay, det er godt at vide. Der er nogle almindelige skeletter her, han også. Se, hvis jeg holder den her, buk, og han så slår, så bliver jeg ikke weathered. Det gjorde jeg åbenbart. Åh, der er fordi, der var en bag ved mig. Flot, Alex. Det er derfor, man tjekker ryggen. Åh, der er flere. Okay. Løb ned ad en gang, vi ikke kender, og vi ikke har løst op endnu. Du skal holde op med det der. Sådan. Bliver der smidt noget, vi ikke kan samle op? Nej, ingen weather skulls. Jeg tror lige, jeg gør sådan her. Så jeg ikke løber ud over kanten der. Vi skal også snart til at stoppe det her afsnit. Det vil være rimelig langt. Men det er godt nok, det er det største fortress, jeg nogensinde har set det her. Det er helt vildt. Jeg går altid baglæns, når jeg slås. Bare fordi, så får du mere plads. Men der er godt nok mange af de her wither forces. Eller wither skeletons hernede. Kom herned. Du skal aldrig slå på dem, når de går op på kanten. Fordi så falder de bare ud over. Ej, jeg løber tilbage. Så lad os prøve at se, om vi kan finde tilbage herfra. Jeg burde have de her... dem her til at guide mig. Er det her hen for enden af den her? Det er det sikkert. Hvis vi nu kan se en sti hernede. Der er nogle blokke der. Yes, det er her han for enden. Glimmerne, glimmerne, glimmerne. Tror jeg nok. Jo, der han er de der to. Og vi fandt også en blazespawner. Det var fantastisk. Så er der i hvert fald mulighed for at lave noget hernede.
Det kan være, I har lyst til at fortælle, hvad I kunne tænke jer at se. Jeg skal lige have den der væk. Sådan. Hvad I kunne tænke jer at lave i næste afsnit. Sådan. Jeg skal have lavet en mobfarm, hvor der kan spawn alle de almindelige mobs i oververden, Enderman blandt andet. Jeg har ikke rigtig nogen måde at skaffe Enderman på. Der er en, der foreslog nede i min slimefarm, at jeg kunne lave den 3 høj, så Enderman kan spawne, men den er allerede 3 høj. Og de kan også godt spawne dernede, men nu har jeg så lyst den op, så nu kan de ikke. Men tak fordi I kommer med tips og hints og sådan noget, det er jeg virkelig glad for. Lad os tage den der med hjem, og resten af det der mad. Og så kan vi tage de der, den der kan vi godt lade blive, og dem der. Sådan. Jeg tror egentlig bare, jeg vil stoppe her. Tusind tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide afsnittet. Prøv at fortælle mig, hvad der er sket for jer i Nether. Og kan I huske, da Nether kom? Det kan jeg. Okay. Jeg tror, det var vores tip. Nej! Han smadrede min... Okay. Du gider jeg ikke lege med ham mere. Hvor er han henne? Han smadrede min portal. Hørte I det der? Så er det derfor, vi altid har sådan en her i lommen. Du kan også bare skyde, hans projektil, når han skyder den imod dig. Så, okay, lad os... Au. Du kan også tænde den her ved hjælp af lava, så hvis du har en spand, så kan du hælde lava i nærheden, så burde den tænde. Men lad os prøve at se, om vi kan komme hjem nu. Så prøv at fortælle mig, hvad der er sket, for jeg er i Nether. Har I prøvet at sidde fast dernede, hvor jeres portal er blevet skudt i stykker, eller hvad har I oplevet? Er I død og ikke kunne skaffe jeres ting tilbage? Det her er i hvert fald sket for mig. Det tror jeg, der er sket for os alle sammen. Så... Men jeg vil stoppe for nu. Nu kan vi lige komme hjem her. Så kan vi stå her på min seng. Ja! Tak fordi du så med. Pas på dig selv, og så ses vi næste gang. Hej hej.